Hej. Hej. Hvad kan jeg hjælpe jer med? Ja, vi skal vel se på verdens flotteste legehus. Vi har haft et lille problem derhjemme. Hvad skal jeg? Træet er skåret til, så får I et rigtig fint prinsesselegehus. Hold nu op. Hvem har lavet det, hva'? Når du går i Silvan, behøver du ikke at gøre det hele selv. Silvan, vi gør det sammen.